Nej, nu er du min vante! Nu er du ødelagt den. De har kastet sne i hovedet på mig 4 gange. Jeg gider ikke lege med dem mere. Du har kastet sne i hovedet på mig. En gang, og det var et uheld. Jeg kunne ikke engang se noget. Skal jeg lave en sneengel? Ja. Lav den til ære for spanjolerne. Men så skal jeg også sige sneengel på spansk. Ángel de nieve. I don't speak Chinese. Ángel de nieve. Du har ødelagt min vante. Ángel de Kan nieve. du ikke lave den? Se, nu kan I få tommelen ind igen. Okay, prøv at lære mig det. Ángel de nieve. De nieve. Ja. Ángel de nieve. Du har ødelagt min vante. Nu. Ángel de Viana. Okay. Ángel de Viana. Vamos. Ángel de nieve. Ángel de nieve. I hope you will be glad because this is freaking cold. 1, 2, 3. Stupider. Stupider. Okay, please. Kan I så sige glædelig jul? 1, 2, 3. Feliz Navidad!